side, og jeg angriber fra den anden side. Yes, yes, det er to frontkrig. Nå, okay, lad os bare battle og sætte op, fordi yes, jeg skal i hvert fald tættere på, før jeg overhovedet kan gøre noget som helst. Jeg skal lige sætte alle mine unit op til frontlinjen her. Det var sjovt, mine startede på frontlinjen. Mine de startede allerbagerst. Fedt, mand. Nå, du har 45 sekunder. Nu. Jeg skal lige... Åh, jeg har taget alt for meget kavaleri. Jeg har slet ikke taget noget kavaleri. Hvad skulle du bruge kavaleri til? Jeg ved det ikke. Det er dit kavaleri-gen, der går ind og gør noget ved dig. Ja. Jeg er vant til at lave hammer. Hammer og armbold. Åh ja, de kan jo også skyde. Fuck, det er vist bare at sætte sine kanoner op her. Set op! Ja, det... Guys. Må man da nok sige... Nej, de kan ikke skyde så langt. Nej, de kan slet ikke skyde så langt. Hvad for nogle... Hvad for nogle kanoner har du? Ja... Howitzer, du har det samme som mig. De kan ikke skyde så langt, de her mine. Nej, der er vi lidt fucked her. Vi bliver nødt til at rykke frem. Med kanonerne i hvert fald. Ja, lige med kanonerne, ja. Please sige, I ikke bliver ramt, inden I kommer derhen. Åh, oh, shit. Jeg havde da glemt, at borgerne kunne skyde det her. Please don't hit my cannons. De skal bare tættere på. Wow. De har vel ikke uendelig ammunition, de der borger der, vel? Det tror jeg. Tror du det? Ja. Kanonerne har uendelig med ammunition. Det lyder godt nok nederen. Jeg er ikke sikker. Hvor mange mænd mistede jeg det der? Mistede jeg ikke nogen. Og sej, okay, mine mænd de rejser sig bare lige op efter at få kanonskud lige i hovedet. Hallo, det er danskere for helvede. Hvad regner du med? Okay, mine de blev så ramt der. Mine de rejser sig også bare op. Åh, til fuck det der. Jeg løber med min general her, om der er blevet hårdt såret af alt det her. Jeg har Joachim. Sæt mine kanoner op. Et eller andet hold i den. Jeg tror, de kan ramme nu. Nej! De kan kun... Åh, come on. I kan godt ramme. Mine kan selvfølgelig ikke ramme heller. Kom nu, I kan godt ramme. Jeg har lige sat dem... Jeg ved ikke. 20 meter for kort. Jamen, der er jeg også. Woohoo! Nu prøver jeg bare lige at skyde på jorden foran og se, hvad der sker. Jeg har ikke sat den til at skyde med explosives rounds. Men det var måske kun det, de kan. Oh fuck, det er howitzers, ja. Det er howitzers jo. Hvad har vi tænkt på, Axel? Det her, det er jo... Det her, det er jo skidt, det her. Det her, det bliver slagteri. Jeg tror, vi bare skal til at charge dem. Aha. Hvis vi bare kan åbne en port, ikke? Ja, det kan vel howitzen, der for fanden vil gøre, godt gøre. Jeg tror, vi bliver nødt til at sætte mænd ind her. Jeg rykker frem nu. Jeg rykker også frem med mine mænd. Det er man jo nødt til, ellers bliver man jo bombarderet herude. Selvfølgelig, jeg ikke mistet sådan nogen mænd, udover nu ringer Jeppe kræfterne. Smut! Min kanon er under beskydning! I fucking know. Alt er under beskydning. Hvorfor har vi taget howitzers? Det er de bedste mod infanteri, men... Men det gør bare sådan, at vi ikke kan komme igennem jo. Så går jeg bare efter mændene op på muren. Det er så helt fint. Samme her. Og de har også almindelige kanoner, der står udenfor og skyder hen mod dig. Hvad? Ja, de har. Lol. Yes, nu ved jeg noget, jeg kan bruge mit kavaleri til. Så. Det bliver slagtet så meget, mit kavaleri. Kan min havn så endelig skyde? Gå efter mændene op på muren. Det gør mine også nu. Skyd ikke an, drenge.
Perfect hit. Åh, det skadede faktisk. Oh my goodness. Skadede det meget? Ej, jeg mistede lige en kanon. Ej, pis. Ej, jeg kaldte mig lige. Okay, jeg tror faktisk bare lige, at mit line infantry, det skal stå lige hernede. Fik du lavet sådan et perfekt hit, eller hvad? Jeg lavede nogle vilde angreb, ja. Fuck! Square formation! Come on, drenge! You can do it! Yes, fantastisk. Og så kommer the might of the Dany horsepower. Knock them! Okay, vi har faktisk uendelig ammunition, også vores kanoner har uendelig ammunition, altså. Ah, luksus. Ja, det er pretty goddamn luksus. Sir, our general is under attack. Nu! Min general blev ramt. Det var ikke så godt. Løb! Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at charge op nu. Det er bare fjø. Altså, lige nu står jeg bare og bliver skud. Skyd, drenge! Okay, der kommer heste løvende ud i hovedet på mig. Du skal sætte square, hvis... jeg ved da godt, hvad jeg skal lige nu. Ja, men jeg sætter til at skyde efter hestene. Jeg har ikke rigtig... Ingen døde. Nobody died. Så jeg nu bare koncentrerer beskydningen om et område. Slag deres unit! Må man nok sige. Fuck man, hvad laver deres hestemænd op i hovedet mig? Det ved jeg ikke. Kom væk! Okay, de kommer simpelthen udenfor deres mænd. Deres heste gør hvad? Og en musketer, hvad fanden det er? Det er en skirmish unit. Pas på, den har god rækkevidde, tror jeg. Ja, men den bliver bumpet. Nej, det er ikke engang en skirmish unit. Og de lavede charge på en nede det line infantry. Jeg tror, jeg sætter min jæger op for... Så er min jæger, de skyder på dem nu. Kom så, jægers! Jeg kan godt lide, at der ikke er en eneste af de her fucking skud, der rammer. De eksploderer altså op i luften. Måske kan vi godt klare det her. Altså, har du stadig kavaleri, fordi der står noget over på den anden side af borgen, også nogle kanoner? Jeg har stadig kavaleri, ja. Det kan jeg godt tage mig af. Endelig døde der nogen. Our men are running, sir. Hvem løber? En af mine kavalerister løber. Fuck, don't hurt the drenge. Ja,
Ja, jeg ramte nogen herovre. Fantastisk. Den er faktisk... den tager rigtig meget skade. Hvad for noget tager skade? Hjørnet herovre. Ja, jeg... Jeg skyder lidt mere på det, så... Kom så, en mere. Concentrate fire on that corner. Fordi så flyver alle de der mænd af. Gør de ikke? Jo, det... Eller det er i hvert fald ret mange, der dør, tror jeg. Ja, Vi kan faktisk godt smadre med dem, så lad os komme i gang. Fuck, jeg har et line infantry, der bare har mistet mange mænd. Fuck! Jeg fik endelig et virkelig godt hit med min kanon. Nice. Fuck, fuck. Fuck, jeg bliver angrebet med heste fra begge sider. Ah! Bare en enkelt hestegruppe, det tror jeg godt, du kan klare. Bortset fra, at mine mænd var ude af formation og... Ja, okay, rundt. Det er lidt noget. Der er alt for mange losses på det i hvert fald. Jeg skulle have holdt øje med minimappet for at undgå det. Men jeg tror godt, min units kan klare det. Skyd, drenge! Yes, vi fik dem. Jagt dem! Få Danemark! Det tager bare lang tid at slå igennem her. Hvordan står det til derovre egentlig? Og du er gået i gang med at rykke frem. Ja. Okay, de har også største del af deres units. De har deres største del her hen hos dig nemlig, så jeg skal bare lige have dem til at fucking skride væk, så... Our men are running, sir. Åh, din heste døde, Ja, så er det godt. Der kommer noget musketer. Der er et hul herovre i muren. Der er hul. Det er deres egen kanoner, der er smadret i deres borg. Det er meget sjovt at se på. Fucking tager den. Jeg har bare sådan nogle, nogle skirmish units. Jeg skulle have bragt flere skirmish units til at bare pikke dem over. Og ved du hvad? Hvis du nu charter den der side, så når de begynder at omrokere, ikke? Så... Ja, så charter du. Kommer jeg. Jeg har haft dem smadret to af mine kanoner, de facts. Fuck dem! Jeg har faktisk en idé. Lad være med det, det er usundt. Hvad hedder det? Jeg kommer der med min... Der er pikes. De omrokerer fuldstændig nu og prøver at gå ud igennem det hul, de selv har lavet. Ja, jeg kommer bagfra med mine... Smager meget ud for siden lige nu. Jeg kommer bagfra med mine rysler. Rysler? Rysler.
Come on, guys. I kunne godt ligesom redde hurtigt. Peter, vi laver en rigtig kattepin på dem nu. Lad os bare undgå, der ligger nogle spikes herovre, dem skal de undgå. Ja, om vi laver en kattepin på dem, ja. For jeg har tænkt mig at bumpe dem lige i hovedet. Spløjk. Pas på du, jeg tror du rammer din egen mænd med dit eget. Ja, det fandt jeg ud af. Nu er de færdige. Our men are running, sir. Ja, okay, det var også et hold, der var oppe på muren og kæmpede mod to regimenter. De gjorde sin skade. De er allerede flygtet, Axel, er de ikke? Jo, og mit kavaleri er også i rumpen på dem. Come on, guys. Okay, der kommer flere ud nu. Et hold mere. Okay, jeg ved, hvad jeg laver. Full on charge på dem. Come on! How hard can it get? Very, very hard. Apparently. Jeg begynder at bombe ind i deres base nu. Fedt nok. For at tage deres general. Ved du hvad jeg gør? Jeg tror jeg overvejer lidt at ride ind med mine ryttere. Okay, nu kommer der Golden Gears. Dem vil jeg så helst ikke slås mod. Fordi at Golden Gears er ret god i nærkamp. Jeg er bare på at vente. Nej, okay, nu skyder du på dem, så skal jeg sgu ikke løbe derhen. Kom væk, drenge! Okay, jeg charger dem der nu. Fuck, der står mange hold op på den der mur der mod dig. Jamen det er det, jeg kan ikke rykke frem overhovedet. Nej, ja, det er også nogen, der kaster bomber, kan jeg se, sådan et eller andet. Du er nødt til at sætte mere bomber, der er mange op på dem. Det har de fokuserer alle sammen på, de kan bare ikke finde ud af at ramme. Og der ramte du, Axel. Gjorde jeg? Ja. Og det kan jeg godt se, ja. Nå, mine rytter! The gates are ours! Come on, guys! Nu kommer de ned. Ja, det må man sige. One of our units has used all its ammunition, sir. Huh?
Det ser ud som om, vi godt kan vinde det her. Ja, det tror jeg godt. Okay, shit, mand. Den her, jeg fik ind efter din heste, de bliver også bare omringet nu. Ja. Ja, ja, det ved jeg godt. Man nakker af dem, så mange af dem som muligt. Nak musketerne. Lol, der ligger bare ikke andet end døde heste herovre. De her, der var inde der, ikke? Ja. Der var nogen, der lige kan, en bombegruppe, der lige kastede bomber på dem, så flygtede de så også. Det kunne de ikke helt tåle. Oh god. Okay, mit eget artilleri gør, så mine mænd falder ned. Ja, det er dumt. Hold fire, guys. Hold fire. Gud! Der er nogen, der prøver at gå udenom der... fra den ene side af borgmuren. Pokkers. Jeg stiller nogle mænd klar til at modtage dem. Jeg er i gang med det vildeste charge herovre. Jeg har absolut ingen af. Det var jeg skulle min general derovre for at give morale. Kravl op, drenge! Okay, jeg skyder allerede på dem, der vil flanke os. Jeg går efter deres general nu. Nice. Må ikke, om det tager noget morale? Helt sikkert. Det bedste, der kunne være, det var, hvis du kunne skyde den der, de der grupper, der står over hos mig i ryggen. Ja. Men det kunne lade være med at gøre noget dumt over i det lige nu. Come on, guys! Så, Axel. Se, hvad der sker nu. Jeg vidste, det kunne være, hvis det var kavaleri, men det er stadig fint nok. Danemark! Så skal vi have brudt moralen i det der. Ja. Jeg så kommer du kan med komme ind, fordi jeg har næsten ikke flere mænd tilbage. Det er noget af det sidste, jeg har der. Jeg kommer med nogle flere units. Ja, de skubber mig tilbage. Men de burde blive skubbet herovre fra. Jeg tror jeg også, det gør.
mange døde lige rundt omkring. Ja. Oh, jeg har et helt hold, jeg slet ikke har brugt. Det er fuld liv. Sygt. Okay, de flygter ret meget nu. Ja, skide godt. Indrenge! Du skal også komme ind nu, fordi nu angriber de mig fra siden. Ja, men hvor jeg ser, at charger ind. Der var en gruppe, der holder os hen, men de holder ikke til det. De flygter alle sammen, ser det ud til næsten. På dem! Angrib! Sådan der, ja. Så er der de der herrer, der er herinde for. Fra Danmark! From Denmark! The men are fatigued and must rest a while. They must rest a while. Nej. Ikke nu. Ja, vi vandt! Overtag fladet. Og dem! Ja, close victory! Victory is imminent! Ja. Hvor mange mænd mistede jeg? 1000. Enemy kills 1260. Det er meget godt gået, at du kunne miste så mange i forhold til, det var mig, der havde der, hvor de alle sammen stod. Yeah. Men jeg ventede, så jeg stod nede i tre. Jeg havde selvfølgelig træer i min side, det havde du vist ikke i din. Nej. Og jeg var lidt for dum og så bare tænkte, okay, mine mænd, de skyder bare op på deres mænd. Problemet er, mine mænd fandt jeg så lige pludselig ud af. Okay, nu har vi spillet i 5 minutter, hvor de har stået sådan der. Og jeg mistede, jeg ved ikke hvor mange mænd, og de har mistet næsten ikke nogen. Okay, så charger vi op af dem. Nu gider vi ikke mere. Jeg havde seriøst en howitzer, der bare havde 100... Næsten 150 kills. Fuldstændig set. Nej, jeg ikke, på mine howitzer. Altså, der var en, der... De havde betalt sig hjem, i hvert fald, de der howitzers. Alligevel, selvom vi godt nok tænkte, de var dårlige. Ja, de virker fint.